Ja, ja. Yes, jeg skal have noget vin til noget aftensmad. Til noget aftensmad simpelthen. Hvad skal I have? Vi skal have noget fisk. I skal have noget fisk. Har I smagt den her før? Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg tror det kunne være en idé. Vil du smage? Det vil jeg faktisk gerne. Prøv at. Jeg synes godt nok, den er meget sur. Meget sur? Ja. Du vil kanskje hellere have en rødvin. Ja, det kunne jeg ikke. Jeg prøver at smage sådan en. Du kan godt prøve at smage sådan en. Så har vi egentlig samme slags bare. En rødvin. Jeg synes godt nok, den er meget sjov smag. Meget sjov smag simpelthen. Måske sødere hvidvin. Okay, lidt sødere. Så har vi sådan nogle her. Det er mange, der bruger dem her. Der er rigtig mange, der godt kan lide dem. Prøv dem. Er den god? Ja. Skal det så være sådan en, I skal have? Det tænker jeg. I vil bare have en? Ja, det er godt. Okay, men så skal vi vel have den. Det er 20. Yes. Tak skal du have. Du har god aften. I lige måde. Farvel.